Whoa. Jesus Christ. Stop it. Get some help. Ja, det skal du jo sige jo. Ja, og det gør jeg så også. Ja, og vi tre
har arrangeret sådan noget kultur fra Ringsted McDonald's og så her og sådan. Filmer vi lige til YouTube og sådan lidt, ikke? Det er sgu da fedt, man. Ja. Det er ikke fyldt, jeg håber, at jeg skal ikke på politiet, ikke? Ah, god. Det har da ikke været. Jeg håber ikke, du er lovlig alt for meget. Nå, nej. Like a movie, camera be rolling whenever I roll through. Man, I'm just doing my duty, dropping a stack like I'm shopping at Whole Foods. Now I'm just doing it double. Baby, I swear you ain't nothing but trouble. Pour me a shot till I make it.